Far, hvor er du? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til noget, som vi ikke har fået lavet i et halvandet år nu, så jeg tror, I er rigtig glade for at høre det her. Velkommen tilbage til R&C Køkkenet med min far! Var det nødvendigt? Jo. Hvad siger du med min finger? Hvad fanden har du lavet? Pege finger, pege finger. Jeg spurgte, hvad der skete. Hvad sker? Det var en hammer, og jeg har en sådan søn, der gik sådan her. Bang! Og så siger jeg, for helvede! For helvede, vi glemmer at lave finger. Undskyld. Bare rolig. Min nabo ved godt, vi er sindssyge her. Nej, bare sig det. Goddag, og velkommen mine små børn til min smukkis køkken hele verden. Hold kæft, de er varme. Ej, jeg glemte at slukke komfuret. Ja. Så undskyld. Er du okay? Nej. Hvad skal vi lave i dag, far? Hvad skal vi lave? Ja, vi skal lave den kaj og bofo. Bofo? Boller i kaj? Boller og kaj. Boller i kaj? Boller ind i kaj. Prøv at se alle sammen. Vi er bevæbnet den her gang. Har du styr på, hvad vi skal lave, far? Nej. Vi er lige gået over, vi skulle lave boller i kaj. Yeah, yeah, yeah. Og ikke boller ind i kaj. Her vi har alle de ingredienser. Vi skal bruge for carambactus. For carambactus. Boller i kaj for helvede. Boller i kaj. Ja. Ikke boller i kaj. For nu kæft! Please vis mig den første ting, inden jeg dør. Du skal jo ikke drikke den for helvede. Så har vi bjørneris. Nej. Og så har vi bryst. Nej, ikke brystmælk. Og så måske vi bruger den der havrefras. Ja, giv lidt mere smag. Bare vi skal virkelig i gang nu. Ja, jeg ved det godt. Så har vi en æg. Ja, jeg håber det går godt. Ja. Ja. Det skal det jo. Ja. Det er fordi den skal. Ah, ja, ja. Jeg er ikke sjov! Jeg er blind! Jeg kan ikke se, hvad der sker! Hjælp mig! Hjælp mig! Nu skal vi have 6. 6 fulde havregrød. Så står det en halv salt. Bare et halvt salt? Ja. Det var fandme ikke meget. Jeg tænkte bare, er den der salt? Det ligner sådan en Jo, det er. Christian, hvad fanden laver du? Så har vi den der frisk dansk mel lozenge fløde. Ja, så har vi den der fløde. Nu skal vi have noget kød. Hvad er det? Christian, hallo. Hallo igen. Jeg er bare lidt skræmt. Så har vi peberen. Mere stoffer. Okay. Så der skal ind af. Far, har du ikke glemt noget? Kæft, det bliver godt, det. Nå, skal. Hold kæft, de små kugler. Det er sådan en grin. Christian, prøv at se. Den bobler. Er det meningen, det skal boble så meget? Fuck! Shit! Nu skal vi have noget curry. Curry. Alle Marietti curry. Nu skal jeg noget meal. Nu skal jeg noget juice. Jeg tror, det er mere end juice, det der. Hold kæft, han laver noget. Lad nu være med at moppe mig. Det er kæft. Hold kæft, det bliver godt. Jeg er så glad. Ja, det er uden pis, at min far han er helt oppe at køre. Det ser altså godt ud, det her. Det plejer vi ikke at have på jeres køkken. Nej. Det er faktisk rigtig godt, og det er jo fedt, at vi har kunne lave det her mad selv, uden at få hjælp fra nogen. Det synes jeg, det er ret fedt. Shhh, hun er ikke med. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød den her episode. Hvis I gerne vil have flere, så husk endelig at smide videoen et like. Det var fandme hurtigt, Christian. Ja, og det gik godt. Ja, det gik faktisk godt for en gang skyld. Og helt uden hjælp, ja. Du giver mig stadigvæk det der blik der. Ellers, hvis I gerne vil følge mig på mine sociale medier, så er de her på outroen og nede i beskrivelsen. Det skal jeg se. Det ved jeg ikke. Okay. Jeg kommer tilbage. Er det rigtigt? Ja, der går sikkert et andet år igen. Nej, for helvede! Indtil næste gang, så må I have det rigtig godt. Hej hej! Kan hygge jer!